det er lige der, vi er pisset. Jeg lader hun i os pisse. Ej, jeg pisser lidt længere hen, hvis det kan hjælpe dig. Fuck, det er klam. Hallo, har I fået Lonnie op igen? Okay. Signe, jeg tror, jeg lader nogen her. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvor jeg lader det. Jeg kunne bare... Så er bare godt. Der er noget i mange af den der chatter der. Hvad? Den tager vi. Der er nemlig noget i. Vi er åbne, men der er noget i den. Ja, den er slet ikke dukket. Næsten. Det her, det er i hvert fald min, det sagde jeg. Det var min ender, Rune. Det var det sidste, det var min, det sagde jeg. Jeg første mølle. Hallo, der er også en den her. Fuldstændig uforrettet, ikke? Der står en her, der ikke er åbnet for. Så vil jeg lage det. Det er din. Er det min? Det er den første, jeg gav dig. Den har nok rørt nu, hva'? Jo, jeg har taget en her og drukket. Det er min, den står her. Det er derfor, hun spildt. Okay. Åh, Tina, for fanden, det svin. Det var sådan han. Jamen, du har også krattet mig. Og det blød faktisk godt, det her var nej. Hallo, Tobias. Og det her var en dame. Det har jeg da stået hold i de der to fingre. Jo, der har. Åh, undskyld, jo. Hallo, Tobias, så rettet du lige på min arm. Nu skal jeg hjælpe dig. Hvis jeg bare har grænt ud, det er en. Det er ikke mig, der er det der, spørg, så du ved. Ja, det ser da helt sygt ud, det der. Okay. Det er hun selv, der det skal ikke give mig skylden for. Der skulle du ikke rette mig selv. Jo, du har det, så jeg lige får noget tidspunkt. Åh, lad mig lade mig kæde. En hvad? En halvnøl. Det er faktisk sådan. Ja. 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 Ja.